Mit Knie, mit dem Skinnerbein. Ah, oh, fuck, man. Pass vorne, Ronald. Bleib doch, ne? Ander! Ja? Aber er läuft doch. Hör mal. Jesus Christ, man! Ich will das ab! Ja, men er der ikke en herinde bag? Det er Mathias og... Nå, så lige med os. Nå, okay. Altså, godt hjælpe. Jeg har lige stået derovre med tanken. Åh! Oh, Jesus! Åh! Oh. Jesus, jeg sagde ikke med os! Åh! Hvad er det? Mine fingre. Skubber lige over fingeren. Så er du også. Oh, what the fuck, man. Oh. Jeg sagde det ikke, hun værd. Lige på nippelen. Jeg må lige tage ham ud, så. Jeg kan godt have jer, jeg sagde det ikke, hun værd. Jeg har sagt 500 gange, du stod herinde. Det ved jeg godt. Jeg har ikke to skud efter ham, mand. Kom, lad os få igen. Min nippel. Fuck, man. God damn it! Ja, yeah, fuck man. Kæft en Sweden der, man. Wow! Åh! Er du færdig, Johan? Der kommer de. Er du kommet ind på en cykel? Ja! Der står han bare lige herovre. Ja, der er ikke nogen af dine mates, der kom. Ja, spil slut. Spil slut. Ja. Ja. Nå, alle jer på jeres hold, lige fra en kugle op. Var I kun to tilbage her? Nej, vi har også masser der. Der er en, der fik en kugle ind i øren. Okay. Åh, oh, kæft. Oh my god. Bare, vi skal ned igen. Der er clear, han. Åh! Ja. Åh, hvad? Den sad fandme. Åh, det er lige her, mand. Åh. Det er jorden. Hold kæft, den gav sådan helt bul, de her. Kom herover, kom herover. Kom herover, kom herover. Herover nu, herover. Herover hjemme. Kan ikke hive dig ind. Du kan godt få noget skud der. Hvad der står der. Sådan, Nas. Åh, min røv! Hahaha, for helvede! Hvad fanden med jorden, det der?